Ove Thomsen er en mand, som de fleste i Munkebo kender. Han er fælles tillidsmand på Lindøværftet, medlem af byrådet og meget, meget mere. I går fyldte han 60 år. Børge Sørensen tegner et portræt. Velkommen til Munkebo Lokalsemi. Vi kan i dag præsentere en mand, som er kendt af de fleste her i byen. En mand, der inden længe fylder 60. En mand med mange kasketter på. Han er nordjy, har boet i byen i ca. 30 år. Han er tillidsmand, fællestillidsmand, endnu medlem af kommunalbestyrelsen og sikkert meget, meget mere. Men sidst, men ikke mindst, formand for Antennelav 78 Øst. Nogen har gættet det, men her er han. Ove Thomsen, og velkommen til dig. Tak for det. Ove, du blev udlært som maskinarbejder. Hvor er det henne? Det blev i 1957 på PSH Maskinfabrik i Brønderslev. Kan du huske, hvordan det var at være i lære dengang? Ja, det kan jeg godt. Var det anderledes end i dag? Det var anderledes dengang, fordi der kunne vi godt, hvis vi gik hen og lave noget forkert, så var Svend der med og vifte os ind. Det sker jo ikke i dag, husk og lov for det, men det var sværere dengang. Vi havde ikke samme frihed. Nej, det er ikke så længe siden, at I skulle sige dit til Svend dengang, da vi var lære. Nej, det skulle vi også. Det er husk og lov også kommet over. Ja, ja. Men hvad med dit fag? Kan du overhovedet huske det? Har du arbejdet som maskinarbejder hele tiden? Det kan jeg huske det. Når man har ulært maskinarbejder, så kan man stadigvæk arbejde som maskinarbejder. Ej, det var nok for besværligt, hvis jeg skulle arbejde som maskinarbejder. Ja. Sidst jeg lavede maskinarbejde, det var på Frederikshavns Værft i 1961-62. Ja. Var det så også det, at du lærte at svejse måske? Det var på Frederikshavns Værft, jeg lærte at svejse, ja. Ja. Ove, du må jo være en af de her mere intelligente nordjyder. Dem vi på ganske almindelig fyns kalder en jysk strandlampe. Var det derfor, du fandt her til Lindøværft, fordi du var egentlig klog? Nej, jeg plejer gerne at sige til de kollegaer, jeg snakker med, det var fordi, man havde startet Lindøværftet op, og der rejste en rundt af personalchefer nedfra og mange værftarbejder. Og der var han også i Frederikshavn og Aalborg og andre steder, og der hørte vi så om det der. Ja, dengang der var de 3 år om at bygge et skib, og så søgte de en rigtig folk, og så tog vi herned. Nu bygger vi 6 om år. Ja. Men det er selvfølgelig årsagen, det ved I jo godt. Men jeg har været mange steder, ja, også på B&W, og da Tove hun skulle herned og have 4 måneder af hendes uddannelse på Sankt Hans, så ville jeg ud og prøve lidt af landet igen, ja. Og så søgte jeg så herned. Ja. Og så var der så meningen, vi skulle hjem igen, men det kom vi aldrig, fordi da vi var på vej hjem, og det havde fortalt Tove mig, så hun havde søgt arbejde på Odense Sygehus, og så blev vi her. Ja. Dengang du kom, der var du ungkald. Hvordan vil du betegne dig selv dengang? Var du sådan en lidt halvkælig fyr, der sagde hjemme om aftenen og læste i højskolesangen? Eller hvordan var du egentlig dengang? Jeg tror ikke, der er nogen, der vil påstå, at jeg var halvkælig. Der levede vi livet dengang. Ja. Der var vi heller ikke gift. Nej. Så der havde vi det virkelig godt. Rigtig godt. Der skete det noget omkring os, ja. På nat og dag. Prøv at høre, hvordan en af dine kollegaer siger. Ja, det var jo en gang i sådan en svælmarksdag. Ja, så skulle han skaffe nogle kroner. Og folk synes jo, det var for længe, og så fik han altså et par gummisko sendt til Munkebo Posthus, som har ikke vi hent, som hans medlem og selv måtte hente igen. Jeg kan tydeligt huske dig. Jeg var tillidsmand dengang, du kom. Var du lidt af en provokatør? Ja, det var jeg vel nok. Ja, dengang der skulle det ske noget, og jeg kunne godt lide noget, der skete noget omkring mig. Og hvis jeg kunne provokere nogen til at lave et eller andet, så var jeg også med på vognen der. Ja. Ja, det her er lidt specielt nordjyske. Ja, det er lidt specielt nordjyske. Det kan godt være, at det var med i fællet på det tidspunkt. Jeg kan i hvert fald huske det engang, at det har ikke været ret længe efter, du var kommet. Og så kan jeg huske, vi sagde i kantinen til frokost, og så lød det lige pludselig fra dig, meget højt og meget tydeligt. Tillidsmand, hvor mange mærker må vi skylde? Så var der nogle af gutterne, der råbte højt, du må skylde 4 mærker, så slæb mig, jeg skylder 8. Kan du huske det? Ja, jeg kan godt huske episoden der. Ja, det var en af de mere provokatoriske udtalelser. Men kan du så huske, hvordan og hvornår du kom ind i klubbestyrelsen? Og hvorfor egentlig? Ja, det kan jeg godt. Jeg havde jo en del diskussioner med selvfølgelig nogle af bestyrelserne, og også med nogle af makkeren. Og også når vi sad derude om aftenen og hygger os lidt, diskuterer alt muligt. Og der kan jeg huske, at man skulle have en ny mand ind i bestyrelsen. Og der var faktisk 2, der var opstillet. Den ene, ham var man ikke så interesseret i for en, så jeg skulle... Var der nogen af dem, der overbeviste mig om, at jeg skulle stille op for at sprede stemmerne? Men på generalforsamlingen, så var der altså 2, der skulle ind. Og så endte det altså med at røge ind sammen med en mere. Ja.
Ja, det kan godt være, det har noget at gøre med, at du var lidt af en provokatør, du blev valgt det kan det vel i første omgang. Ja. Ja. Men så blev du jo selv tillidsmand. Hvad tror du, dine bestyrelseskolleger mener om dig? Kan du tage en beslutning, selv den måske er upopulær? Ja, det kan jeg. Jeg kan nok høre, om der er nogen, der tør at sige det modsatte, det har sagt. Lad os prøve at høre, hvad en af dine kollegaer, Carlo Persson, siger. Ja, det var så i 1982, der var han så blevet tillidsmand i 1980, og så ville vi komme op og arbejde på nogle moduler, og så ville herre mig skulle gå over til ledelsen og bede om et par kroner mere til os i timen, for det synes jeg, det havde vi fortjent, men det ville han ikke. Så vi blev enige om, at vi strækkede mod vores tillidsmand, så vi sagde ro i tutten i 2 dage, og har kommet gående lige forbi os, og uden at værdig os en blik eller noget som helst. Men vi måtte bøje os, sidst opdagede vi hans jyske stædighed. Kan du godt huske den episode der? Jamen, jeg kan godt huske den episode der, og de ved godt alle sammen. Jeg har sagt, når man stiller på Lænø om morgenen kl. 7 og går hjem kl. 3, så skal vi stort set have den samme løn. Du kan også huske i gamle dage, der var der nogen, der havde klædningsvejs, ja, ja. De troede, de var specielle folk, modulfolk, de troede altså også, de var nogle helt specielle folk. Ja. Men vi er der det samme tid, og hvis vi ellers passer vores arbejde nogenlunde hele dagen, så skal lønnen også nogenlunde være den samme. Dit argument, det var faktisk en svejser, en svejser. Rigtigt, sådan skal det være. Ja. Men vi går lidt videre over nu. Har vi snakket lidt om arbejdspladsen, men du har jo også slået dine folder i antennelav. Det er jo en af de ting, der optager dig meget. Hvornår kom du egentlig ind i arbejde der? Jamen det kom jeg ret hurtigt efter, at der var nogen, der begyndte at interessere sig lidt for værftbyen her af AP Møllers Huse, som ikke havde, hvor vi havde, hvad hedder det, antenner op på husene. Så var nogen, der begyndte at arbejde lidt med det, og det synes jeg, det lød interessant, at man kunne få fjernsyn ind til alle sammen og komme på kommunens mast. Og så der blandede jeg mig lidt også på møderne og kom med nogle spørgsmål, og så lige pludselig så hang man i bestyrelsen, og så ret kort efter, så blev jeg formand. Så blev jeg formand, ja. Der er jo også, det må vi nok sige, sket rigtig meget i din tid som formand. Hvad har været den eller de vigtigste sager for dig i forbindelse med antennelov 78 Øst? Jamen de vigtigste sager, det var selvfølgelig at få et godt fjernsyn, og det hele det fungerer. Men noget af det, jeg synes, der har været rigtig sjovt, det var dengang vi tog en beslutning i bestyrelsen. Det kunne være sjovt at prøve at lave noget infokanal, køre noget tekst ud på over vores fjernsyn her. Det synes jeg, det var spændende at begynde med der. Og da vi så senere også fandt ud af, at vi måske kunne lave lidt film og lave noget andet også endnu, så blev det rigtig spændende. Og der er vi selvfølgelig glade ved, at hvis vi skulle have taget os af det der sammen med alle andre, så er det ikke blevet til noget. Der har der været nogle gode folk, der har taget over, og vi har virkelig opnået resultater på den måde her. Og det er vi sgu glade ved. Og det bliver nok bedre endnu, end det vi ser i dag. Ja, det håber vi. Du, vi må nok have lov at sige, at som formand, der har du været, hvis vi nu skal bruge store ord, visionære, altså set fremad, set mulighederne. Hvordan er du som formand? Mener du selv, er du diktatorisk? Lytter du? Bestemmer du? Eller hvad? Ej, jeg er ikke diktatorisk. Jeg lytter meget til det. Men på en anden side set, så kan man blive ved med at snakke sig. Eller blive ved med at snakke. På et eller andet tidspunkt skal der tages en beslutning. Ja. Og det er man altså nødt til at gøre. Det kender du også godt selv. Der skal tages beslutning på et eller andet tidspunkt. Det gør man så. Nogen er tilfreds, andre ikke er tilfreds med på det. I langt sigt, så tror jeg på, at folk de er tilfreds med, at der bliver taget en beslutning og slå en streg. Så nu videre. Prøv at høre, hvad din næstformand, Ole Hansen, mener om det. Ja, jeg har været sammen med Ove i 11 år, hvor det blev. Og det har da været spændende. Ove er jo en initiativrig person, og vil gerne have antennelægget, i hvert fald helt op til dag, altid. Men også økonomisk henseende, der ser jeg jo altid på, at pengene nu også kan række. Så vi har i de år, der har vi udbygget antennelægget. Sådan etabevis, Tine. Af sjove personer, der kan man jo sige, når vi har været nogen, der har tilkoblet sig. Selv har vi over og jeg jo været ude og tjekke de forskellige stander, hvor vi kan sige, at vi har fundet enkelte, der har koblet sig på, og hvor Ove har måttet skrue bisen på og fortalt, at det var ikke gratis at være med. Hvor vi da også næsten altid har fået mortal til, at de betalte. Ellers må jeg sige, at sådan en dagligdag er Ove jo utrolig social. Han vil jo gerne have
i hvert fald alle enlige møder med børn og pensionister, at de kunne være gratis med. Og snakker vi kontingentforholdelse, så har jeg jo næsten ikke til at få med på, at vi skal have flere kontingentkroner. Men indimellem må vi jo overbevise ham om, at det er nødvendigt. Forhandlingssituationer, når vi skal have udbygget anlægget, der er Ove jo også utrolig god og hurtigt tænkende. Er jeg næsten altid godt forberedt, eller er jeg altid godt forberedt? Ja, hans store jyske indstilling, den er i hvert fald god. Jeg vil jo sige, han er jo nok mange gange, vi er en af de bedste prangere, der findes. Ove, hvad siger du til Oles karakteristik af dig? Ja, Ole burde kende mig i hvert fald, for vi har arbejdet sammen mange år og haft et godt, rigtig godt samarbejde, både i antenneforeningen og i klubben og andre steder, hvor vi har blandet. Så han kender lidt til mig, men når man snakker om nordjysk stædighed, så kan jeg også godt begynde at sige langelandske stædighed. Så er den betalt. Så er den betalt, du. Ove, har du sådan et lidt blødt hjerte eller blødt punkt for de svage i samfundet? Altså nu nævnte jeg, at hvis du kunne få lov til det, så skulle pensionister og enige møder faktisk næsten være gratis med. Har du sådan et... Jamen det tror jeg nok, jeg har. Altså, jeg har altid sagt, de stærke, de skal fandme nok klare sig, du. Ja. Men de svage, det er dem, vi skal gå og værne lidt omkring en gang imellem. Ja. Og det kan man gøre på arbejdspladsen, vi er på, det kan man gøre her i byen, hvor man finder ud af sådan noget. Ja. Hvis muligheden var til stede, ja, så synes jeg, altså, der skulle man virkelig gøre noget. Slå endnu mere igennem, end det man gør i dag. Hvis vi havde råd til, at pensionisterne kunne få halv pris i antenneforeningen, så gjorde vi det. Ja. Det er helt sikkert. Det kan også være, det kommer en dag. Hvad ved jeg? Nej, det ved man ikke. Vi kører lidt videre over. Har du nogle nye planer for antennelaget og måske lokal-tv'en? Det er jo faktisk, lokal-tv'en kan man godt sige, det er jo faktisk dit barn. Har du nogle nye planer, som du vil afsløre her, eller? Nej, jeg har som ikke nogle nye planer. Vi overvejer jo meget kraftigt, og hvad det sker med den der nye teknologi, der sker omkring os. Vi kan se, her har vi allerede for lidt plads, og vi glæder os der til, hvis ellers det går i orden over på den anden side, I kan få lidt mere plads. Ja. Og vi også kan få lidt plads derover, så kunne det være, at det måske kunne komme lidt mere i gang. Men vi er opmærksomme på, at som det sker rundt omkring i landet med den nye teknologi, der skal vi altså også lige være på forkanten og have lidt penge. Det kunne jo være, at man kunne komme til at med tovejs køre igennem systemet, hvor man kunne ringe, og man kunne se hjemme ved sin egen computer og lave noget. Altså kommunen kunne køre rundt i hele systemet her. Ja. Og det kan køre over vores net. Hvad ved jeg? Altså, så meget teknik er jeg ikke, men jeg ved, der bliver arbejdet meget med det der. Og der er vi opmærksom på, hvis det sker et eller andet, så vil vi være med. Ja. Ove, det er jo også almindeligt kendt, at du har beskæftiget dig med politik i en hel del år. Hvorfor valgte du egentlig at stoppe nu? Jeg stopper jo ikke, jeg stiller jo op. Ja, jeg stillede jo op på listen, ja, godt nok som nummer 3. Ja. Nej, jeg havde faktisk besluttet, at nu må det andre, der skulle til. Ja. Men de overtalte mig så til at prøve at tage en periode mere. Nu gik det så uheldigvis, at SF kun fik den ene ind. Ja. Så må vi jo så hjælpe til på en anden måde. Men jeg synes altså, der skulle nye kræfter til nu. Og så... Ja, for du har du været medlem i hvor mange år efterhånden? Ja, jeg har været i sammenlagt her, har jeg været medlem i 8 år, men så har jeg overtaget posten for en 15-20 år siden for dig, hvor jeg sad ind i 2 år. Ja, det er rigtigt. Hvor jeg tog en periode for dig, hvor en halv periode. Ja, så er vi ved at nå til vejs ende, men jeg synes alligevel lige, at vi skal over på det lidt mere personlige plan. Nu indledte jeg med at sige, at du er tillidsmand og fælles tillidsmand og politiker og formand for antennelaget osv. Kan du overhovedet stoppe? Altså, hvis du går på efterløn, hvad skal din tid gå med sig? Nu er du vant til at være i offentlighedens søgelys, tv, aviser osv. Du kan tro, at jeg kan stoppe. Men det er klart, jeg stopper ikke sådan lige med antenneforeningen, og jeg stopper heller ikke sådan lige med beboerforeningen heroppe, og der vil altid være noget at lave her i byen, og på et eller andet tidspunkt, så kan jeg vel også lære at bruge de her apparater her, så hjælpe dig lidt. Ja. Så der bliver nok at lave, også den dag, jeg kommer efter, jeg er på efterløn. Jamen, det vil vi da sige tak. Nu har du sagt at få åben skærm, så det var da glemrende, hvis du kunne komme med herind også en gang. Men Ove,
Jeppe på Munkbo Lokalsevis vegne, og også på min egen vegne, men på Munkbo Lokalsevis vegne, ønsker dig rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Jeg ved godt, det er først på tirsdag, men rigtig hjertelig tillykke, og jeg håber, at vi vil se dig i mange, mange år endnu, og meget gerne her i Lokalsevien. Tak skal du have. Skal ikke blive forbavset. Nej, der er ikke noget, der forbavser mig lige.